Jeg var med lærergruppen på pædagogisk weekend i byen Maniitsoq, som ligger 45 minutters flyvetur fra Nuuk. Maniitsoq kaldes Grønlands Venedig, fordi byen er bygget på øer og søer. Jeg ved ikke, om det er en heldig sammenligning. Vi havde nogle meget udbytterige dage, hvor vi blandt andet diskuterede forskningstilknytning. Jeg fik lov til at vise min dokumentarfilm om snyd i gymnasiet, og vi fik en god diskussion om, hvordan seminaret forholder sig til plagiering blandt studerende. Jeg har endnu ikke noget indtryk af, hvor stort problemet er heroppe, men jeg ved, det er stort i Danmark. Og jeg vil sige, det er ikke ukendt heroppe. Vi var på besøg på en folkeskole. Lærerne faldt mine kolleger om halsen. Det sjove heroppe er jo, at der kun er ét seminarium, så alle Grønlands folkeskolelærere er uddannet hos os. Min kollega Rasmus, som underviser i historie, er vokset op i et af de blå huse her. Flyveren, vi skulle med tilbage, ville ikke lande på grund af tåge. Så vi fik en dag til i Maniitsoq. Og al seminarets undervisning blev aflyst dagen efter. Næste dag var det solskin, og det pyntede jo gevaldigt på byen. Så vi gik på shopping, indtil flyet kom. Det er godt, du siger det. Og I tager afsted? Jamen, skal du ikke med den samme? Jo, jo. Der står vi ude i lufthavnen kl. 12. Senest, ja, senest kl. 12. Vi står også på hotellet. Med alle strandede passagerer, men du er selvfølgelig heller ikke strandet. Matematiklæreren Anders, som er grønlænder, købte en skindside fra et marsvin. Og Katrine, som også er grønlænder, købte noget tørfisk til snack. Marsvinhuden kom op på bordet i en middagspause på lærerværelset. Jeg spurgte, om det var råt, og Katrine fortalte, at det var det ikke. Hun havde simpelthen skåret det ud. Man tager sådan nogle små tern, og det smager egentlig okay. Sådan nødeagtigt, men en meget fed smag. Men tanken om, at jeg tog en bid af et råt marsvin, gjorde det lidt svært.